Syngenta arbejder målrettet på at være med til at skabe et bæredygtigt landbrug, hvor vi tilgodeser de klimaudfordringer, vi alle sammen står overfor. Og udover det, så kan man sige, at vi også har en udfordring med, at vi skal brødføde en stigende befolkning i fremtiden. For at kunne gøre det, så skal vi kigge ind i nogle nye måder at producere vores afgrøder på og vores fødevarer, som både tilgodeser og bidrager til en større effektivitet, at vi får mere ud af vores afgrøder, og at vi gør det på en måde, så det også tilgodeser vores klima. Lige nu står vi i en brydningstid, hvor vi prøver at finde nye veje og gøre tingene på. I Syngenta der har vi jo i de sidste 5-7 år lavet projekter rundt omkring i verden, hvor vi har undersøgt forskellige dyrkningssystemer, reduceret jordbearbejdning og nogle af de nye typer som conservation agriculture, hvor man får en større opbygning af organisk stof i jorden. Det handler om en dyrkningspraksis, hvor man laver så lidt jordbearbejdning som overhovedet muligt og har et maksimalt sædskifte, og så har man aldrig den samme afgrøde 2 år i træk. Fra udlandet, især i tørre områder, er der mange positive resultater af dyrkningspraksis, men vi mangler jo ligesom at få det omsat til det kolde nord, vores jordtyper og vores nedbørsforhold. Vi har bare nogle andre udfordringer. Vi har mere vandledende jord og pakket jord og har kortere vinduer fra høst til etablering og sådan noget, så der er sådan nogle andre spilleregler, som vi skal have knækket koden for. I bund og grund så vil vi bare gerne være med til at udvikle dansk landbrug i allerhøjeste grad sammen med landmændene. Fordi i sidste ende så er det jo landmændene, der ved allermest om det her, og det er dem, der har fingrene nede i jorden. Vi har fundet 3 meget engagerede landmænd, som har 3 rigtig fine marker på forskellige jordtyper og områder i Danmark, både østpå på lerjorden, hvor der er risiko for tørke. Og så har vi 2 marker i Jylland, hvor det henholdsvis er på sådan lidt vandlidende jord og tørkeramt jord. Vi afprøver henholdsvis pløjning og reduceret jordbearbejdning og så CA. Et projekt som det her giver os en mulighed for, at vi får en bæredygtig udvikling af vores jord. Det synes jeg er rigtig godt og rigtig spændende, og derfor vi er med i, at vi også vil vise, at vi kan noget forsøgsmæssigt i Danmark og prøve at være foran med det, selvom vi er et lille land. Så det forventer vi os faktisk en hel masse af. Vi kunne godt tænke os at se, hvordan de her forskellige systemer de reagerer under de her helt lokale forhold. Der kunne det være spændende for os at være med for at se, hvordan det passer på vores ejendom. Hvordan er de her ting i forhold til, når vi kigger på et andet sted i landet, eller måske i andre lande i Europa eller i hele verden. Det er jo så vigtigt for os, fordi vi har så kort en vækstsæson op, og jeg ved godt, at det kommer de steder fra, hvor man har knappen på vand, og man passer på, at temperaturen ikke bliver for høj i jorden. Vi har jo lige, hvis vi vender spanden rundt på hovedet, så har vi jo lige det modsatte her. Vi er for meget vand, i hvert fald i vinterhalvåret, og lave temperaturer. Lad os nu se, hvad det kan bidrage. Vi synes, det er fantastisk spændende. Vi ser også bare, at klimaet bevæger sig hen, hvor vi får nogle voldsommere udsving i sæsonerne. Vi får meget våde sæsoner, meget tørre sæsoner. Og kunne vi jævne det en lille smule ud, så kunne det her måske være en af de ting, der kunne hjælpe os. Den største udfordring ved at reducere jordarbejde, det er sådan set at have ro på at blive nu inde i dit maskinhus og fejre gulvet en ekstra gang, eller lave en god planlægning for, hvordan du laver det arbejde, mens alle naboer de går rundt og pløjer og ved vi. Bare vent. Vi kan se store forandringer i jorden, og hvor lidt vi kan nøjes med at røre ved jorden, så vi kan producere nogle fødevarer, som både er sunde, men også skåne miljøet mest muligt. Omvendt så skal vi også finde ud af, at hvis det er noget, der koster noget udbytte, så skal vi kunne sætte tal på, hvad koster det landmanden, og hvad skal samfundet tage stilling til, hvis vi vil det her. Det er et stort regnestykke, men vi skal kende resultatet. Der er jo kommet nye krav fra vores regering af, og det kan være, at vi finder løsning til det der, så vi allerede har den, at de kommer med det. Det kunne være rigtig sjovt, hvis vi var så meget foran. Vi ved allerede i dag, at det kan noget i forhold til biodiversitet. Hvis vi kan sikre, at jorden den har alt det, som planterne har behov for, jamen kan vi så ved at skifte til nogle af de systemer sikre en bæredygtig udvikling af dansk landbrug. Det her med, at det ikke kun er 1 år, vi kigger på de her dyrkningsteknikker. Vi kigger sådan ad år og også med sædskifte. Hvordan er det, jorden den reagerer, og reagerer den overhovedet hurtigt nok til, at vi kan have noget profit på det sådan
inden for en overskuelig fremtid. Det er ligesom det, der jeg synes, der kunne være spændende. Og det håber vi jo, at vi kan dokumentere med det her projekt, som ligger forskellige steder i landet med samme setup. Vi har selvfølgelig mange ting at lære, men jeg tror på det, og vi skal nok få noget af det til at lykkes. Idégrundlaget ved er jo fantastisk, så nu skal vi bare have det til at lykkes og passe på de næringsstoffer, der er i jorden.